Nu vil vi på strik bare vise, hvordan man får et nyt nøglegarn på, når det man er ved at bruge, det slipper op. Så den her, den er ved at slippe op, og så skal jeg bruge mere garn. Så jeg tager her mit nye nøglegarn. Jeg tager sådan en god 10 cm og lægger sammen med den, der er ved at slippe op. Sådan. Og så skal jeg strikke med mit nye garn. Det her, det kan enten lige snurre om her for at holde det fast, eller lægge det her foran og holde det fast. Det er sådan lige meget, bare man lige får det holdt fast, mens man starter. Og så strikker jeg med det nye garn. Som jeg ellers ville have strikket. Og så hænger de her 2 ender her af garnet. Hvis ikke, eller jeg plejer sådan lige at lave en sløjfe. Det er ikke noget man behøver, men sådan. Så kan det hænge der indtil jeg er færdig med mit strikketøj, skal jeg alligevel have hæftet ender, så hænger det der i en sløjfe. Og så kan jeg bare strikke videre. Så sådan skifter man garn.